har vi lige en hjørne også. Ja. Hej. Er det nuklear medicin? Er det den her vej? Ja, det er så. Helt op i enden og så drejer til højre. Okay, det er jo godt. Tak for det. Tak. Hej. Og. Så nuklear medicin, det. Skal du ikke op og sidde i den her gang, så ser det mere rigtigt ud? Jo, så ser det mere ud af. Ja, så skal ud af, men sammen, hvis du skal alligevel sige, så ser det mere rigtigt ud. Og du skal holde skoen udenfor. Ja, det er også i virkeligheden, så skulle du stadig stå for. Men så... Jamen nu er vi klar. Jeg tror, det er nu er det min tur. Jeg skal lige blive kaldt ind her. Så kommer jeg lige. Er du med? Og så kommer vi lige herned. Ja, jeg følger med her. Ja, jeg kommer ned. Hvor skal vi hen? Hej. Kom du med indenfor her? Okay. Tak. Så har jeg sådan en fin stol her hen til dig. Okay, er det til mig? Det må du så plads i, ja. Okay, det gør jeg. Så lukker jeg lige her en gang bagved. Okay, så det ikke kommer nogen udvendigt. Ja, det. Okay. Jamen, hvis du skal kigge lidt på nyrerne i dag, Okay. så skal jeg lige høre din fødselsdato. Min fødselsdato, Ja. Den er, det kan jeg godt, den er den 23.12.1965. Godt. Det der skal ske nu her, det er, at jeg stikker sådan en lille nål i armen på dig. Okay. Og så skal jeg sprøjte en lille mængde sporstof ind. Det er sådan noget, der går ned og sætter sig i dine nyrer, så vi kan se dem. Okay. Det er fordi, det er herinde? Det er derinde, ja. Ja, okay. Det er ikke noget, du kan mærke noget til, når man sprøjter det der ind. Kan man ikke det? Nej. Nej. Det går lige ned, og så skal du lige gå et par timer, så skal du med ind til vores kamera, vi har herinde. Ja. Og se, om du kan hænge fast derinde. Okay, vi har også en kamera. Vi har også kamera med. Kan man ikke bruge den? Den kan man ikke bruge. Nej. Vi kan tage den med derind. Okay. Men vi skal have vores... Men en speciel kamera? Det er et specielt kamera, ja. Okay, okay. Ja, jeg er klar. Du er klar. Må jeg låne din arm herovre så? Ja, det må du. Kan du komme til at trække den der lidt op? Jo. Fordi jeg vil nemlig gerne lægge den heroppe. Vil du det? Ja. Okay. Skal jeg tage min jakke af? Vil det være bedre? Det tror jeg, det er. Den er vist svært at få op, så hvis du tager jakken af. Okay. Så tager jeg lige min jakke af her. Så kan du lige op på stol. Ja. Ja. Okay. Så putter jeg lige sådan en lille elastik rundt om. Okay. Ja. Sådan der. Ja. Så prøver du, så mærker jeg den først. Okay. Se om du ikke har nogle fine over her. Det har du. Har jeg det? Det har du, ja. Jeg har fint hår. Så kommer der sådan lidt koldt på her, lige for at gøre det rent. Sådan. Vi tager lige en til. Kan man gøre det 2 gange? Det skal man gøre 2 gange herovre ved os, ja. Fordi nu skal vi lige sprøjte lidt ind. Okay. Så må vi se, hvad vi har. Nu tager jeg lige nogle herovre. Er den ikke lidt stor, den her? Ej, det er sådan en lille fin en. Er det en lille en? Har du prøvet at få taget blodprøver? Ja, det har jeg. Ja, så er det næsten lige sådan. Er det det? Ja, det der. Nej. Så prøv du at kigge væk, hvis det er. Så kommer lige sådan en lille prik. det er rigtig stor. Sådan. Kan du gøre det snart? Så er vi det overstået. Nej, har du gjort det? Det har jeg gjort, det ja. Ej, den det er smart. Den var rigtig smart. Så ligger der sådan en lille plastikslange derinde i, så jeg kan sprøjte det ind, jeg skal bruge. Okay. Hvad er det der røde noget? Det er dit blod, der er der, så man ikke kan se. Så ved jeg, at jeg har ramt den rigtigt. Ja, det er godt. Så skal du se her nu. Gør vi lige. Jeg kan lige finde det, jeg skal bruge her. Ja, det kan være svært. Det kan være svært, ja. Der var den. Ja, det er godt. Så putter jeg nemlig lige sådan en lille en her på, sammen med lidt saltvand, så vi kan se, om vi kan sprøjte det ind i din blodåre. Okay.
Ja, det er saltvand. Det er saltvand, der er her i, ja. Ja. Så det kan godt være, det er koldt, når man lige får det sprøjtet ind. Så skal du se her, nu klemmer jeg lige lidt. Okay, jo. Ja, det er jo svært. Så tager man bare nålet ud. For det er min blod. Det er mit blod, ja. Og så er det jo saltvand. Kan du mærke, at det bliver koldt? Nej, ikke med noget. Så ligger den lige der. Smag det. Det smager lidt mærkeligt. Det kan være faktisk godt. Det er vel lidt mærkeligt. Smager det der. Så kan jeg nemlig sprøjte det her sporstof ind, som vi skal bruge nu. Og det har jeg her i sådan en lille fin kuffert. Okay, det er en fin kuffert. Det er en fin kuffert, ja. Og det er det der går ind, så I kan tage billeder af mig? Det er det nemlig. Okay. Så skal du se her, den har jeg her i. Ja. Så sætter vi den på her. Ja. Og så sprøjter vi ind. Ja. Det er fint. Og mere skal der ikke til. Det var ikke ret meget. Det var ikke ret meget, nej. Okay. Sådan der. Og så er vi sådan set færdige med at bruge den. Okay. Så nu fælder jeg den ud igen. Nå, det var hurtigt. Det var hurtigt, ja. Så løsner jeg det her. Sådan, det er fordi kassen hænger lidt ved. Ja. Så kan du gå i armen. Okay. Så var det det. Ej, det var hurtigt. Det var hurtigt, ja. Og jeg peber det ikke særlig meget. Gør det det? Nej, det gør jeg ikke. Nej, Nej, kun lidt. kun lidt. Ja, okay. Så hvad så skal jeg gøre nu? Så skal det gå et par timer, inden du skal op til mig igen. Okay. Og så skal du sørge for at få noget at drikke. Okay. Noget saft og vand og noget. Okay, det gør jeg bare. Det var godt. Okay, og så efter det, så skal vi op og Så tage skal et vi op og billede. have taget billeder af. Så du kommer op til mig igen her senere i dag. Okay, vi går ud og venter. Det var godt. Okay, tak. Hvor lang tid skal jeg afholde min arm herovre på 2 timer? Det gør vi, nej, 2 minutter. 2 minutter? Lige om lidt. Okay. Lige hvis vi går ud, så du holde det godt. Okay. 2 timer, det er også lang tid at vente. Tror du, vi skal? Hvis du skal drikke noget saftevand nu. Ja, det var det, jeg skulle drikke noget. Her, kan man finde noget? Hvor skal man der? Prøv at se det noget her. Hej. Skal du drikke noget? Skal det være saftevand, tror du? Nej, jeg tror, at du selv må bestemme måske. Du vil selv bestemme. Ja. Jeg tager lige noget saftevand. Jeg vil også gerne have noget saftevand. Selvom du ikke bliver stukket eller noget. Ja, jeg er også tørstig alligevel. Jeg bliver stukket, så jeg skal også have en ekstra stor. Der har jeg en ekstra stor stukket saftevand. Ja, det er skidt til dig. Sådan der. Ja, godt. Godt. Så skal vi bare vente 2 timer.